Nu har jeg så en gæst, der kommer lige om lidt, så det vil jeg lige gøre mig klar til. Det, der er super hårdt, og det, der er psykisk frustrerende og psykisk udmattende, det er at skal forholde sig virkelig intimt og anderledes intimt til fuldstændig fremmede mænd. Og så skal jeg på 10 minutter eller 20 minutter, eller hvad de køber, skal jeg have sex med dem. Og det er psykisk hårdt. Jeg glæder mig til, at den sidste vagt er overstået. Sådan. Skete det i går, at da jeg ankom, så var jeg egentlig frisk nok. Jeg har et par gæster, og så lige pludselig, sådan fra det ene øjeblik til den anden, så bliver jeg rigtig dårlig og kaster op og får dårlig mave. Da det er rent faktisk så slemt, så ved den sidste gæst, jeg har, der er faktisk ved at kaste op på ham. Rigtig ubehageligt. Men jeg er så professionel, så jeg kan på en eller anden måde kamuflere det. Det er frygteligt at kan skjule sådan noget, men det kan jeg.